Ja, det kan far da godt se. Men er det ikke, fordi du har brugt alt mors creme nu? Tror du ikke, du har fået lige rigeligt på nu? Ja. Det er faktisk, du er faktisk blevet helt hvid, du er ligesom en klovn. Ja. Ja, så mangler du bare lige en rød næse. Ja, det ville være en god idé da. Det må du nok sige. Ej, jeg tror faktisk ikke, du skal tage mere nu. For hvor skal du næsten smøre det på henne? Ja. På munden? Ja. Nå. Ja, det er fedtet igen. Ja, det er cremen. Men jeg synes, du skal slukke for vandet nu, skal. Jo. Når du er ikke færdig med at vaske fingre. Jeg faktisk synes du næsten, du bruger den som sæbe. Gør du ikke det? Nogle gange. Jeg tror altså lige, far han bliver nødt til at lige stille den væk nu. Også bare for, at vi kan holde os gode venner med mor i morgen. Okay? Så nu stiller far den lige væk. Stiller far den herop. Så skulle du lige over have taget fingre. Er du ikke færdig? Ja, det skal du passe på med. Og læbepomade, ej, det passer så ikke rigtig ind lige nu. Ej, det er ikke rigtig godt. Ved du hvad, nu kommer far med et håndklæde. Og så kan vi lige få dig vasket rundt om munden. Okay? Kan du smile til fotografen? Kan du smile til fotografen?